die Kartoffel-Update. Lytter de her sådan lidt forskellige stadier. Nogle de er stadigvæk ret små. Og lige kommet op. Og så er der nogle her, der allerede har godt en blomster på. Så jeg forestiller mig, at det bliver sådan lidt høst i etapper. Jeg tror, det med blomster, de er nok... Nu man nok høste de første af om et par uger. Jeg tror. Det bliver spændende. Det går vel, at de skulle lægge lidt mere flis på her. Det skulle nok allerede være lavet. Jeg ved ikke, fordi man havde... Så ja... De første kartofler i... Starten af juni, vil jeg tro. Sidst i maj. Så det bliver spændende nok.